Hej YouTube, Jeppe Dreng her, og i dag skal vi spille noget Minecraft. Vi spiller med Bartik121, skråstreg, Bartik med, ikke? Jamen, Bartik. Ja. Der kommer link til hans kanal i description. Og der er også link til Jeppes kanal. Og vi skal spille noget CVG, og vi regner bare med at spille en vin mod hinanden, eller spille noget andet. Så jeg tager dig lige for en coin. Hvad er det så, jeg skriver? Hvad skriver jeg så? Højreklik på dig? Ja, højreklik på mig, godt. Yep. Og så vælger vi bare en mand, eller skal vi til random? Hvad vil du? Skal vi ikke bare til random? Okay. Okay, så tager vi en random mand, og CBG, I kan kigge med, hvad det er. Der kommer IP'en, link til IP'en i min description. Det gør der måske også i Bartiks, jeg ved ikke. Absolut. Yep. Det bliver spændende. Ja. Og vi tager bare en vin mod hinanden. Okay, jeg blev en gris. Jeg blev en villager, seriøst. Villager, han er blevet her vild. Hvad er det, han gør? Det er så lang tid siden, jeg har spillet. Hans ting, den giver poison. Det er alt for sygt ud. Nej, grisen! Grisen! Nej! Fuh. Nej. Okay, jeg røg ud. What? Ja, min den skulle bare lige hed Jørgen. Vi prøver igen. Ja, eller skal vi ikke prøve at spille en med flere i den her Pile of Bodies? Okay, vi join. Jeg tager altså en mand. Jeg har købt Zombie Villager. Han er her sej. Er han god? Ja. Jeg har ikke spillet så meget siden der skete det der, hvor du mistede alle dine coins, så jeg er kun nede på 4 coins. Jeg har gamet lidt på tidspunkt. Jeg har 16 coins. Jeg spillede et dobbelt weekend. Om weekenden, der ved du godt, du får dobbelt coins, ikke? Gør man? Ja. Shit. Så det virker ikke lige nu på grund af, at det er stor bededag. Jeg ved ikke, om det stadig er weekend over hos dem. Nej, ikke stor bededag. Ja, jeg tænkte, hvad fuck snakker du om? Er der ikke snart den sidste? Shit, vi mor VIP hjem. Er din mor VIP? Når vi er modige? Ja, det kan rende mig. Jeg havde ikke snart joinet en eller anden. Ui. Jeg mangler en, der er 3 inde i. Men hvem gider ikke join sådan en? Yes. Han er intet. Bare det, lad være med at tage Notchinator. Hans notch-ting virker ikke. Gør det ikke? Hvad du sagde det? Skal jeg være star? Nej, bare tage en anden. Hans notch virker ikke længere. Det er hernede. Han har 6 stykker dirt, som ikke kan noget. Eller 6 stykker dirt, som ikke kan skid. Seriøst? Ja, Notch, han var alt for vild en gang. Nu kan han ikke gen John. Nu jabbede han ham. Jab. Der kom en. Yes. Jeg skulle til at spørge, om vi skulle pause vores ting. Squid, what? Vi teamer, eller vi... Han er... Ja, jeg teamer med ham. Nej, men ikke Ender Dragon. Hvad hedder det? Så, han er Zombie Pigman. Zombie Pigman, han er seriøst ond. Bare skyd ham. Han kan ikke en skid. Bare for zombierne til at... Nej! Godt det der, bare det kan ikke en John. Sådan der, han død. Det går sgu godt det her. 3 mod 1. Og så nakkede vi bare ham der Ender Dragon til sidst. Ja. Bare prøv at slå ham nogle gange uden det med vilje. Eller lad som om det ikke er med vilje. Lad som om det hedder Frederik. Alex. Jeg har lidt liv. Det har jeg også. Jeg døde. Ender Dragon døde også. Ja, der kommer lyn, når det kommer nu. Lad os sige en ting. Fik zombien fik triple kill. Triple kill. Quadra kill.
Pentakill. Legendary. Unstoppable. Jeg skal også få downloadet League of Legends igen. Ja, jeg skal have opdateret mit, mand. Jeg spiller det aldrig så opdateret for at spille med nogen. Og så, fordi opdateringen tager så lang tid, så gider de ikke spille med mig. Åh shit, jeg failede lige. Jeg ved ikke, Jørgen. Ej, måske. Høj. Se, så kommer der sådan et lyn ned, og det betyder, at der kommer en ting. Høj, yes, jeg fik en insta-gip. Yes! En insta-gip. Insta-fucking-gip. Nej, jeg tør min insta-gip. Løb med din insta-gip. Nej, men den giver selv skade, så jeg har et liv. Ja, det var det et liv. Jeg glemmer at skyde mine kartofler. Han er her syg. Jeg tror du gjorde. Jeg faldt ned. Han er her syg. Han har Rotten Flesh og Sharpness 3 nok begge to. Og så har han kartofler, der giver poison og blindness. Pigman, han fik en potion. Jeg tror bare, det var en swiftness. Hvad var det for en potion? Ja, jeg tror, det var en swiftness. Pas på, der kommer poison kartofler. Ja. Fuck. Det var ikke meningen, du skulle dø af den. Smut! Nej! Jeg får flippet de der zombie grisemand, mand. Han ved, hvordan man spiller ham. Hvad? Han ved, hvordan man spiller ham. Nej, man skal bare sprunge dem alle sammen. Han har virkelig valgt ham i en dårlig bane. Bare det ikke... skal jeg dræbe den der zombie? Altså, det er meget godt klaret, han fyrer. Ja. Jeg er glad for, at vi fandt ham der Ender Dragon og team med. Ellers tror jeg, at vi var død lige nu. Ja, jeg tror, jeg tager en anden mand næste gang. Kom så, Jeppe! Nu poisonede du mig! Kill! Så træver vi Ender Dragon. Nej, han har stadig et liv. Slime. Jeg er en dåse slime. Og du kan lege med mig, for jeg er en dåse slime, og du kan lege med mig. Slime. Ja, jeg er en... Nej, slime! Slip slime. Okay. Det er ikke meningen, jeg skulle lave one shot, one kill. Du fik en dåseslime, eller hvad? Ja, jeg fik en dåseslime. Yes, så skal vi have dræbt ham der inderneren. Hvor vandet? Ja, vi dræbte ham. Eller hvad? Nej. Ja, vi skal have dræbt ham der Ender-John. Yay! Vi kan dræbe ham en gang. Har du set ham? Han er herinde. Okay. Jeg kommer bare ikke. Jeg tror, han går efter mig, så han kan få en anden plads. Hvad? Gjorde han lige det, jeg tror, han gjorde? Ja, han kastede en enderpøl ind i hånden på den, så han faldt ned. Eller Mario. Eller hvem det var. Hvem vil du vinde? Du må gerne. Skal vi bare fair fight? Nej. Farvel, Jeppe! Goodbye. Gigi. Spiller vi så bare et spil til? Hvor lang tid har vi optaget? Det er et godt spørgsmål. I får lige et spil til. Det gør I lige. Ej, han har gjort den. Lad os se, hvad der er herovre. Skal vi ikke tage en ven, Bartik? Det kan vi godt nå. Jeg gider heller ikke optage for lang tid. Sådan der, klik på mig. Tak. Okay. Random, okay. Prøv lige at skrive i chat. Godt. Stoler du ikke på mig, Jeppe? Nej, men jeg troede, det kunne være, at du havde taget en, og så hedder du Frederik. Undskyld til dem, der hedder Frederik. Der er ikke noget galt med hans navn. Jeg vil bare godt lide at sige Frederik. Fordi det er sådan et fedt navn. Yes, jeg blev en silverfish. No! Hiding potion. Kan alle silverfish er vildt i den her bane? Shit. Fuck. Nej. Du får givet til PvP, mand. Du for det vejen. Nej! Jeg kan ikke lide din silverfish. Det er godt set. Nej. Meget liv har du. Det er så meget tilbage, siger det bare. Din silverfish er utrolig irriterende.
What the gal? Hvor meget liv har du? Jeg har 2 tilbage. Nej, Jeppe, hvorfor, Jeppe? Hvorfor ikke? Du har dræbt mig 2 gange, fordi du havde så sindssygt meget liv. Okay. Jeg kan heller ikke gøre så meget, når det er TNT imod. Hvad hedder han? Silverfish. Der er lidt forskel. Jeg burde være lidt bedre til at bruge min Hiding potion. TNT. Den gør ikke en Jens, den der hiding potion. Jeg gør det sådan til, at du ikke kan blive ramt af din vej. Nå, selvfølgelig. Men det er kun i 2 sekunder. Instagip! Nej! Men virker ip til, mand, for at sige det lige ud. Det er skadet. Nuke! Nuke! Oh shit. Jeg kører run style, mand. Din silverfish, Jeppe. Jeg har et skjold. De er for OP. Nej, Det er. jeg kan ikke se det problem. De burde jo ikke skade sig eller meget. Altså, når de går i flok, der skader et halvt hver, og de står virkelig hurtigt, så kan det godt være lidt. Det giver lidt afrav. Okay. Kom, lille Jeppe. Er nu ikke bange. Og du er derhen. Nej, hvordan kommer du derhen? Magi! Jeppe! Jeg flyver lige nu. Sådan. Jeg hader, når det lægger sådan, at man flyver. Jeppe! Gå væk! Jeg er væk. Der var et eller andet. Nej! Jeg har bare weak shield. Bum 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 badum badum. Hvad er det, du har? Bum bum badum badum. It's weak shield. No! Bum bum badum. It's a weak shield. It's a weak shield. It's a weak shield. Nej, kan man ikke det? Faldt du ned? Du trollede. Alt for grovt. Au. Hey. Det var ikke en instant død, jeg så vel? En suger! Må jeg det? Nu kan jeg bare kille mig. Kom her, Jeppe. Ja. Hvad var det, jeg så? Hvad var det, mit øje skuede? Sudapple. Det er to weak shield. Ej, så godt. Hvorfor har du et golden apple, Jeppe? Det er kun et sudapple, bare roligt. Hvorfor så er du stille? Måske lagger du. Hallo? Ja, jeg er her. Undskyld for mine viewers, hvis I kan høre det gigantiske fly, der er bag ved mig. Så kommer det også for mig. Eller det kommer ikke fra mig, men jeg har det også. Fadik! Kom til mig. Nej, jeg vil ikke komme til dig. Du har er så ikke dum. noget ansigt. Du er så dum, hvis du hopper derned, skelet. Oh shit. No. Der var en slimeball med ned til dig. Yay. Men taktik kører for vildt. Altså, hvor en færdig hold der, mand. Har jeg overhovedet nogen silverfish tilbage? Eller har du killet dem over? Jeg har ikke killet dem. Jeg tror bare, jeg har lukket dem ud over kanten. Yes. Blaze! Bum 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 bum. Bum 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 bum. Ja, jeg er mobsene her. Ja. Godt skeleton. Jeppe!
Kom så, Blaze. Du er min ven. Min eneste og bedste ven. Du er min bedste ven. No! Kan jeg gøre det? Jeg troede lige, jeg kunne lægge mig indover. Til Blast Protection 2. Projectile Protection. Oops, block. Meget lige holder du tilbage. Ikke så meget. Instant død! Yes! Haha, var det godt det der. Tak for i dag, YouTube. Vi ses. Husk, linksene ligger nede i beskrivelsen. Bare det gode.